Jeg åbner deres august. Nu bliver jeg simpelthen 30 år, om jeg skal se herude på døren, fordi der er lavet noget ude på døren her. Så lad os åbne her. Der er simpelthen noget morgenbrød hernede, så det vil jeg lige tage her. Og så er der lavet det her på døren her. Med peber. Så. Så ja. Det var for de viste. Peber. Skal vi se, hvad der er nede i godten her. Det er rundstykker. Rundstykker og kage her. Skulle der være, tror jeg. Jeg ved det ikke helt. Men det kan vi lige se. Jo, der er kage hernede. Kage. Ja tak. Så er der kage, mand. Kage, kage, kage. Kage hernede, mand. Shit. Og så her. Hvad her? Og så her er der runde stykker. Lækkert. Så ja, jeg bliver simpelthen 30 år i dag, og ja, det er nok også sat flag op her. Så ja, jeg ved ikke, om I kan se mig. Det er lidt ufokuseret, er det ikke det? Nå, sådan er jeg måske bedre. Men jeg bliver simpelthen 30 år i dag, og det kan være, at jeg viser, at jeg spiser, det kan godt være, det, jeg gør det. Men jeg er lige vågnet lidt mere op her, og jeg er ikke sådan helt vågen lige nu, så klokken er været snart 12 om en halv time, og stikker. Så, men i hvert fald, jeg er 30 år, og tusind tak, fordi jeg der har skrevet tillykke, jeg skal nok lige skrive til jer. Jeg skal i hvert fald noget med trætiden, så der skal jeg i hvert fald være klar over, ja. I hvert fald, tak fordi I følger med, og husk lige at give like, kommentere og abonnere, og tak fordi jeg har sagt tillykke, så. Vi ses. Jeg skal nok skrive tak til jer, når jeg er lige tid, så måske først i aften. Jeg har i hvert fald set jeres kontrolykke, så tak for det. Vi ses senere. Hej hej.